Hej. Hej friend. I dag, der skal mig og Fie, vi skal spille et spil, som hedder Slenderman. På iPad. Og ja. Det er free version, vi skal spille, fordi hvem gider betale for sådan noget, og så... Ja. Og nu optager vores... For helvede. Sådan. Okay. Og vi spiller etteren. Nå ja, okay. Vi spiller etteren. Ja, okay. Vi spiller etteren. Og lad os sige, at Berthe hun starter. Vi skal spille sammen, Fie. Okay, Berthe, så skal vi... Jeg tør sgu. Okay, skal vi tage nat eller dag? Fuck det, vi tager net. Vi gør det for jer. All I remember is that I need to find the signs. Fuck. Oh, hell no. Berthe, hvordan går jeg? Nå, man skal klikke på de her. Okay, jeg kigger rundt, og du klikker så. Okay. Vi skal ind i der. Skal vi ikke gå derind? Okay. Og jeg hader sådan nogle spil her. Jeg spiller dem. Fuck, det er uhyggeligt. Nej! Der er sådan en rød pil! Hvad er det, der siger så? Nej, jeg tror, det er, fordi vi er tæt på ham. Nej, nu! Nej! Det er det ikke mere! Fie, jeg kan ikke. Fie, jeg ved ikke mere nu. Berthe, hvor er vi henne? Det var en dårlig idé. Berthe! Nej! Berthe! Nej! Der siger sådan. Nej, det skulle da fordi, vi er tæt på et skilt for satan. Betyder det? Ej, fuck. Godt lad... Prøv at gå hen til den der røde pil der. Så var med at sige den lyd, jeg får sgu da... Nej, den fører tilbage. Nej, vi skal ind på Lossen. Kirkepladsen. Nej, bare vi flækker med rundbold. Nej, hvor skal vi hen, bare? Jeg ved det ikke, Fie. Your fear has called him. Nej, please don't do that. Nej, do that! Jeg er bange. Do that! Don't do that! Jeg ved ikke, om det er det, men jeg har altså hørt, at for hvert skilt, man finder, så kommer han tættere på dig. Ja, det bliver mere uhyggeligt. Fuck, det er noget lort, det her, Berthe. Jeg er bange. Please. Vi skal hen til de der røde nogen. Du gør det nu. Nu gør du det. Look away! I try to make you stay alive! Han er der, Berthe. Det var ham. Slenderman kommer og tager os, Fie. Jeg spiller aldrig det her spil mere. Det kan jeg godt sige dig. Nej, han er derinde. Det var gang den flikker sådan. Flikker. Berthe. Hvorfor siger den sådan en lyd? Fordi det ved jeg ikke. Ej, Berthe, jeg er bange for satan. Jeg skulle også bange, Fie. Okay, du gør det. Men du skal også hjælpe mig. Du skal hen til den der pil der. Jamen, den der pil, den fører sgu da ikke nogen fucking... Jeg er ved med at viske sådan. Jeg ved det sgu da godt. Nej. The curse is yours. Die. Fuck. Nej, tak. Ej. Okay, Berthe. Jeg hader det. Hvor er den der pil der? Pil. Okay, don't die. Please don't die. Hvor er den der? Når vi dør, så gider vi ikke mere. Nej. Var det ham? Berthe, hvorfor er han så klam? Det ved jeg ikke. Og hvorfor har han noget ansigt? Det er sgu da ikke normalt. Det er fandme godt, at jeg kan lave en film om det her. Ja. Film. Små drenge, de tisser i bukserne sådan her. Prøv at spille det, og så skal vi være seje. Og så tisser de i bukserne. Berthe. Det skulle du lige også, du har siddet og beskrevet de der film. Også for at vi ikke er drenge. Nu ved vi jo ikke, hvor skæltene de er, fordi de viser os det ikke længere. Jeg bliver så bange, Berthe. Nej, hvad er det? Det er sådan en vej. Nej, der er pinde her.
Nej, de havde... Kan vi samle en pind op og banke ham, eller hvad? Ja. Ej, det gad jeg godt. Vi skal finde nogen. Jeg tror, der er nogen på de her... Ja. Hvad fanden var det? Så er der reklamer. Lad være med at blinke sådan. Det er fandme godt, jeg har dig, Fie. Jeg tør sgu styre den der. Okay, bare er du klar? Turn around. Ej, det blinker, Fie. Det blinker. Jeg er bange, når den blinker. Det er fandme uhyggeligt. Kan man ikke slukke sin lygte? Det skulle da endnu værre. Jamen, sådan kan han jo ikke se en, for helvede. Fuck, prøv at tænke på, hvis det her det var virkelighed. Kenneth, er du ikke lige så at slukke for musikken? Nå, tak. Sådan stemning, Fie. Jeg er bange. Tap to get the full experience. More levels, more features, scary music, and more terrifying than ever. Highly acclaimed by players around the world. The scariest game ever. You don't know horror until you have played this. I dropped my iPhone and ran away. Nå! Okay. Nej. Det var vist det. Okay. For i dag. Ikke mere for det, fordi det var fandme uhyggeligt. Det var lige skidt bukserne. Puha. For satan, det var uhyggeligt, mand. Værste spil ever. Don't ever play this shit, or you will sit in your pants. Fuck, jeg sked, mand. Vi kunne ikke komme væk fra ham. Vi fandt kun 2 skilte. Fandme lort, mand. Det skal vi spille nu. Slet! Vi vil gerne sige rigtig mange tak, fordi I så med i den her video.